På havnen har 3 verdensberømte sandskulptører lavet et par prøver på deres kunst. En indisk elefantgud og en romersk gladiator. Det er resultatet efter de 3 sandskulptørers besøg her i Hundested. Et resultat, der imponerer. Det ser jo sådan livagtigt ud. Når man ser det, det er øjnene og det hele, og tænderne. Man skulle næsten tro, det var levende. De er rigtig pæne på grund af, der er sådan nogle bølger her, og så står der også, så er der også sådan en lille hue med alle mulige flotte mønstre på. Det er en indisk kunstner, der står bag skulpturen af elefantguden. En skulptur, der også har et politisk budskab. Det er jo det der i den mexikanske bugt, hvor der er en oliebadplov, der er sprøjtet. Hvorfor er det så lavet? Det er jo helt rigtigt, hvad der så står herovre, at stoppe oliesvineriet nu. Og især med det motiv, de også har valgt at lave det på. Så jeg synes, det er helt i orden. Det kan man sagtens gøre. For at skulpturerne kan holde længst muligt, er de blevet sprayet med hvid træmaling. Og selvom de indtil videre har overlevet et tordenvejr, så skal man ikke regne med, at de holder meget længere end sommeren over. Det er en fed måde at lave noget kunst på, som er lige nu og her, ligesom med isskulptur. At det er kun noget, der er der i kort tid, og så skal det nydes, mens det er der. Og om vejrguderne er lidt mere, så skulle skulptørerne på Hundested Havn blive stående i cirka 3 måneder.